dag har jeg lyst til at fortælle dig lidt om Optimalsat fra firma PM International. Produkterne kaldes Fitline, og for 11 år siden lærte jeg de produkter at kende og har været så glad for at have dem med i mit liv, i min daglige hverdag. Det har gjort så meget for mig, altså jeg har fået mere energi, sover bedre, det har hjulpet mig, at mit nervesystem er mere i balance, at jeg kan klare mere, og at jeg har mere livskvalitet og mere livsglæde, fordi produkterne, de gør så stor indvirkning i mit liv. Først så har vi vores Power Cocktail. Det er en pulver med 1,5 kilo frugt og grøntsager i pulverform. Det putter vi i en glas og hælder op med vand og drikker det, og det smager så godt. Jeg glæder mig til min Power Cocktail hver eneste dag. Jeg er ikke blevet træt af at drikke det. Jeg elsker det bare rigtig, rigtig meget. Så har vi det, der hedder Activise. Det er en B-vitamin-kompleks, og den smager rigtig godt. Den giver energi. Det mærker vi ofte inden for få minutter, at man får mere koncentration, at man får mere energi. Den kan man også putte lidt af op i powercocktailen, eller tage den i løbet af dagen nogle gange. Det som sker med powercocktailen, det er, at den går ind og renser tarmen. Det er ligesom om du kan forestille dig en kost, der går igennem tarmen og renser disse tarmtotten, som man siger, at de bliver renset for al affald og gør, at tarmen kommer i balance. Og man siger jo, at 70-80% af vores helbred, det ligger i tarmen. Så derfor er det så vigtigt, at tarmen kommer i balance. Mange oplever, at de endelig kan gå på toilet, og mange oplever, at de ikke har sådan en uro i tarmen, som de ellers har haft før. Det som så er, hvad vi tager om aftenen, det er en Restorate. Det er en mineralkompleks. Det gør, at du sover rigtig godt, at du regenererer rigtig godt, når du sover. Det gør, at mange oplever, at de har brug for mindre søvn. Det kan være, at du vågner en time før og føler dig udhvilet, at du vågner før vækkeuret ringer. Mange sportsfolk bruger det også, når de har været ude at træne, fordi så kommer der syre i kroppen ved, at man træner osv. Så hjælper det, at kroppen kommer i balance, at syren kommer ud af kroppen. Den er rigtig god til at hjælpe for hår, hud og negle. Og mange har rigtig god effekt med, at de ikke har kramper om natten, og når man har været ude og drive sport, at man så hurtigere kommer i balance igen, så når man har energi til nye udfordringer. Så disse 3 produkter her, det gør virkelig en forandring i manges liv. Så jeg kan bare anbefale det. Prøv det. Det gør en stor forandring for dig. Og du har 30 dage, hvor du kan sende det tilbage, hvis ikke du føler, at det var noget for dig. Så du indgår ikke nogen risiko ved at prøve det. Så bare giv besked, hvis du vil prøve det.